Hej, det er Poul fra Stressfrihed Danmark. Jeg har lige kommet til at komme ind på noget med stress inde på YouTube. Og der ligger tonsvis af videoer, og det går alle sammen på undersøgelser af stress. Grave sig ned i stress, finde ud af, hvad stress er, og så videre, så videre. Stress. Det kunne jo være, at man kunne begynde at kigge den anden vej, og så finde ud af, hvad ikke stressede mennesker gør i stedet for. Altså, altså nogen, der overhovedet ikke er stresset. Hvorfor undersøger man ikke det i stedet for? Det er sgu da 10 gange bedre. Og det her med stress i arbejdslivet, stress på arbejdspladsen osv., man kan blive ved med at lede efter det, og man finder aldrig årsagen, fordi det findes ikke. Så prøv nu at kigge på løsningen i stedet for. Kig på, hvordan du bliver glad og lever i frihed, i stedet for at kigge på stress. Det er der ingen grund til. Stress findes ikke. Det findes ikke i arbejdslivet, det findes ingen steder. Undtagen som kroppens naturlige forsvarssystem, når der sker et eller andet fysisk omkring en, som kan skade en. Alt det andet, det er hjernetrik og flipper, der narrer os til at tro, at sådan ser det også ud op i vores hoved. Og det gør det bare ikke. Så prøv en gang at downloade stressfrihedformlen. Lad være med at tænke for meget over det. Bare læs den og se, hvordan det giver mening for dig. Ha' en god sommerferie. Hej.